Der er noget, vi ikke snakker om. Der er noget, vi ikke tør sige. Et tabu, der efterlader mig så tom, men også fuld af spørgsmål. Emmy. For jeg har kigget i billedbladet og prøvet at lægge to og to sammen i bad. Men no way, no way, det giver ikke fire, for der er noget med de to piger. Den ene skulle komme fra Down Under, og den anden fra Frankrig. Men det er på tide, de indrømmer, at Mary og Marie, ja, det er jo bare min teori. Men come on, helt ærlig, hvor meget ligner de hinanden lige? En hver kan vel se, at de er den samme pige. Jeg har lavet et face swap, så I kan se det selv. Og der er ikke nogen forskel, nej, er der vel? Okay, lige der, der ligner de måske et gammelt maleri. Oh my god! Mona Lisa ligner også Mary og Marie. Og er det bare mig, eller tager jeg fejl? Eller tænker jeg også, at når Mary ser Marie, så tror hun ser sig selv i et spejl? Hvem ligner hinanden mere end Mary, Kate og Ashley? Det skal jeg sige jer. Det gør Mary og Marie. De ligner hinanden mere end jeg ligner Ed Sheeran. Mere end Martin ligner sin bror Lars Brygman. Mere end Christoffer ligner en hver svigermors drøm. Mere end et pressemøde, ikke et pressemøde uden Søren Brostrøm. De ligner hinanden mere end nogen. Mere end Folketinget ligner en daginstitution. De ligner hinanden mere end et sekstal, som bare venter om at blive til nier. For der er noget med de to piger. Og takket være den her pandemi, kom jeg til bunds i min teori. Og med de nye smittetal har jeg tid til at skrive denne musical om Mary og Marie, som højst sandsynligt er den samme.